Hver dag i dagens Danmark opstår der mere eller mindre kringlede situationer, der for at blive løst på en ordentlig måde, kræver ordensmagtens indblanding. Vi skal med vogn 47 på patrulje. Vogn 47 er på patrulje i Lyngby lige uden for København. Det har været en rolig dag, indtil en knallert overhaler dem i meget høj fart. Så satan nu. Efter De sætter efter knallertmanden, men han prøver at stikke af. Stik af. Der fik vi fingeren. Føreren virker tydeligvis beruset. Satan nu, han brækker sig, han er skideskidt. Så, fremmet. Lettet, kammerat. Det var ikke farligt, var med blinker. Babu! Det ser ikke så godt ud, hva', kammerat? Du vidste det fuldt, hva'? Ej, jeg tror bare, jeg bliver køresyg. Nå da. Det er en god aften. Nej, du skal bare ikke nogen steder. Så nu prøver vi. Vi prøver lige. Ja, det er jo altid rart at blive mødt med et smil, når man udfører sit arbejde. Det gør det hele jo... Det er hele sådan lidt lettere, ikke? Satan. Hvad fanden tænker du på? En, der hedder Jytte. Mange fingre er der her. Ja. Har du drukket? Mange fingre er der. Hvor mange fingre jeg har drukket? Så går du lige på linjen her. Kan du gå ned ad linjen? Jeg kan godt ramme fliserne. Ja, så står vi. Altså, når vi har fanget sådan en forbryder her, skal vi have alkometeret frem. Fordi alkometeret, det lyver aldrig. Og så bagefter, så skal han ind på stationen, og så laver vi en blodprøve. Fordi en blodprøve, den lyver faktisk dobbelt så lidt, som alkometeret gør. Faktisk, altså det dobbelte er aldrig. Indianer! Stop det der. Sådan der I politiet, du! Ja, Det ser ud som om, vi ikke har fået den ballon med os i dag. Det er faktisk et alkometer, men det hedder en ballon, ikke? Og den har vi så ikke fået med. Men på den anden side set, det er jo kun knallert, ikke? Det er jo ikke nogen lastbil. Er det så din knallert, den der, kammerat? Op for helvede. Der var du. Jeg tror bare, vi giver dig en reprimande, ikke? Så gør du bare ikke det igen. Men det kan jo kun være dig selv. Det er godt. Det er modtaget. Det er ordentligt, kammerat. Ja, men det er jo en god dag igen, ikke? Altså, vi får fat i sønderen, vi får talt med ham, og jeg føler, vi når igennem til ham. Det der, det gør han sgu ikke igen.